Vi skal til at snakke om vores projekt, Sodavandsdåse, som jeg lavede sammen med Kakber og Jonas. Selve projektets formål er, at vi skal lave en optimeret dåse, hvor vi tager fat i to forskellige slags dåser. Det vi skal gøre, det er, at vi skal beholde samme mængde volumen, som er 330 ml med noget luft. Det vi så gør, det er, at vi starter med at tage vores dåse, og så starter med at måle højden, som er 11,5 på første dåse, og så måler vi diameteren, som er 6,5 på den første dåse, og det vi har gjort, det er, at vi tager den som en hel cylinder, hvor vi så fjerner den der lille skrå streg der, som dåsen har på hele vejen rundt. Det har vi gjort på begge dåser, som vi kan se her, og den anden dåse blev 14,5 i højden og 6 cm i diameteren. Det vi så starter med at gøre, hvor vi har fået taget vores højde og vores diameter, det er, at vi begynder at regne vores radius, og så er det, at vi går ind og kigger på volumen, som vi tager for en cylinder, som er volumen er lige med vores højde gange pi gange vores radius i anden. Så er det, at vi tager vores, hvor vi har fået volumen, så er det, at vi gerne vil finde luftmængden inde i dåsen, og det gør vi ved, at vi lige får smidt det ind i de 333 ml, og så er det, at vi minuser det med volumen. Så har vi luftmængden, som er 51,61. Så går vi ned og kigger hernede, hvor vi så begynder at regne omkredsen og arealet af vores cylinder og vores cirkel. Så det er det, vi starter med at gøre, det er, at vi tager omkredsen for en cylinder, som er det samme som 2 gange pi gange vores radius gange vores højde, som bliver 234,83. Så er det, vi tager arealet for en cirkel, som er lige med pi gange radius i anden, som bliver 33,18. Nu hvor vi har fundet vores omkreds og vores areal, går vi ned og kigger på, regner vores overfladeareal, som svarer til omkredsen plus arealet af vores cirkel. Fordi vi har en bund og en top på vores cylinder, så ganger vi den med 2. Så får vi 301,20. Præcis det samme gør vi med vores dåse nummer 2, hvor vi bare får nogle lidt andre luftmængder, som vi kan se her. Vi får 79,98 i stedet for, og vi får en anden overfladeareal her, som er 329,87. Nu hvor vi har fået alle målingerne på vores dåser, så er det, vi begynder at kigge på vores optimering. Det vi starter med, det er, at vi gerne vil finde en sammenhæng mellem vores volumen, radius og højden. Det gør vi ved, at vi skriver volumen er lig med h gange pi gange r i anden. Den her sammenhæng her, som vi kan se her, så har vi to ubekendte, og vi har en konstant, da pi altid er 3,14. Det vi kan se her, vi har 2 r, fordi vi har r i anden, og vi har 1 h. Det vi gør, det er, at vi isolerer h hernede, ved at vi skriver h er lig med v divideret med r i anden gange pi. Nu hvor vi har fået, hvor vi kun har en ubekendt heroppe og en konstant, så går vi ned og laver vores udtryk for et overfladeareal. Og det gør vi ved, at vi skriver 2 gange pi gange r gange h plus pi gange r i anden gange 2. Som vi kan se her, så har vi vores konstant og vores to ubekendte. Det vi så gør, det er, at vi tager vores 1h, som vi har i hele vores ligning heroppe, og smider vores udtryk for h ind. Så vi har vores r og vores pi som konstant og vores ubekendt. Men som vi kan se, så har vi stadig en ubekendt heroppe, som er v. Den fjerner vi ved, at vi går herned, og så skriver vi vores volumen, som vi ved er 330 cm i tredje, plusser det med vores to luft, som var 51,61 og 79,98. Dem tager vi mængden af ved at dividere dem med 2, så får vi vores samlede mængde, vores samlede volumen, som er 395,79. Nu hvor vi kender, hvad V er, og så vi kun har en konstant og en ubekendt heroppe, så er det, vi laver den om til en ligning, eller en funktion hernede, ved at vi sætter r i parentes. Det vi så begynder at gøre, det er, at vi plotter den ind i Mabel her, ved at skrive vores funktion, og så skriver vi r er lige med 0 til 10, og o er lige med 0 til 500. Det kan vi se ved, at vi har herovre, der har vi o, som går fra 0 til 500, og vi har vores r, der går fra 0 til 10. Så kigger vi på vores flotte bue, vi har fået her, så finder vi vores
toppunkt, som er hernede, som vi så lige hurtigt kigger med øjnene, lidt øjemål, så vi ser, at den går fra cirka 300 til cirka 4. Nu hvor vi har fået, hvor vi har lavet vores funktion for overfladearealet, så differentierer den, ved vi lige putter en streg op, og så får vi Mabel til at regne ud, hvad R er, hvad vi skriver, vores differentiation er lige med 0. Som vi kan se, så siger Mabel til os, at vores radius er cirka de 4, da det er 3,98. Nu hvor vi kender radius, så vil vi gerne finde højden. Det gør vi ved, at vi tager vores udtryk for højden, som var h, er lige med v, divideret med r i anden gange pi. Det får vi til at blive 7,796. Nu hvor vi har fundet højden og radius, så er det, at vi tager vores udtryk for overfladearealet og regner det ud. Det var 2 gange pi gange r gange parentes v divideret med r i anden gange pi, plus pi gange r i anden gange 2. Det får vi til at blive 298,42. Som vi kan se, så kan vi se, at vores overfladeareal det er blevet mindre. Det var på vores dåse 1 var det 301,2, og på vores dåse 2 var det 329,87. Så vi kan se, at vi har lavet en optimering på dåsen. Vores højden, den er så noget mindre end begge to, da den kun er 8 cm her, og de to andre dåser, de var over 11 cm. Den ene dåse var 11,5, og dåse 2 var 14,2 eller 5. Og vores radius, den er blevet noget større, så vi har fået en bredere dåse, da den er næsten 4, og dåse 1 var 3,25, og dåse 2 var 3.